Hej Rabia, det er opgave 8, og jeg skal differentiere tredjegangspolynomiet f af x er lige med x i tredje. Og det står, at vi gør det ved hjælp af tretrinsreglen. Hvis der ikke har stået det, så havde det også været meget lige til. Så er det bare at trække eksponenten ned og trække ind fra eksponenten, så der stod 3x i anden. Men vi gør det ved tretrinsreglen. Og de tre trin er... Altså først og fremmest så ser vi, at vi har et punkt her, og vi vil finde tangenten i det punkt. Og det er altså y-værdien f af x og x-værdien x. Og vi konstruerer så et hjælpepunkt. Og vi skal have to punkter. Og der siger vi så plus h, så den hedder x plus h, og den hedder f af x plus h. Det vi så kan gøre, er at finde ligningen for sekanten. Så går vi igennem begge punkter, og til allersidst lad differencen mellem sekanten og tangenten, som også er h, gå mod 0. Så vil den lige så stille lægge sig herned, og når at forskellen er uendelig lille, vil man så sige, at den er lige med tangenten. Og vi har altså differentieret tredjegangspolynomiet x i tredje. Yes, og det er det jeg gør her. Første trin er så at finde delta f. Og det er jo, det kan vi jo se her, at det er den her y-værdi minus den her y-værdi. Altså f af x plus h minus f af x. Og vi skal så lige have indsat vores funktion for at kunne udregne det og reducere hernede. Og vi får så, at delta x er resultatet, der står her. Jeg tror ikke, at det forvirrer mere, end det hjælper, at jeg læser resultaterne op. Men det er altså bare den gang ud, så der er trukket x0 i tredje fra. Og nu finder vi så sekantens ligning. Og ja, det er jo så, den plejer vi at kende som delta y over delta x. Og her er det så delta f over h, og vi kan se herover, at det er h, der gør forskellen på de to x-værdier. Og vi får det, der står her. Og vi dividerer så med h, for at fjerne det vi dividerer med h i alle ledene. Vi får så h i anden, plus 3x0 i anden, plus 3x0 gange h. Og så det aller sidste trin, det var så at trække sekanten ned og blive lige med tangenten. Og det gør man ved at finde grænseværdien. Og det er det lim, der står her, som hvis der er latin eller engelsk, som betyder limit. Altså, vi skal finde grænseværdien, og det gør vi ved at lade h gå mod 0. Og når vi gør det, så svarer det til, at alle de led, der bliver ganget med h, er 0. Og vi står så tilbage med 3x0 i anden. Og hvis vi skal gøre det generelt, så siger vi bare 3x. Fordi det gælder for funktionen i det hele taget.